Hvad er det der? Det er sådan noget, det er bare sådan noget smørte. Prøv lige at køre lidt fra, så vi lige får på den anden side, det er godt. Og så giver vi lige det andet over, så lige over den anden side. Det her, det bliver grineren. Jeg filmer. Ja, bakgearet først, det er helt i orden, mand. Prøv lige stop, prøv lige stop. Det er godt lige lægge lidt sæbe. Der skete ikke en skid med det der sæbe der, mand. Kom tilbage. De forsvinder jo også med... Vi prøver lige igen, mand. Bare bak langsomt. Bagud i bakgearet. Er du sindssyg, mand? Bak lige lidt bagud. Så for helvede, mand. Sådan hygger vi os på den jyske håndværkerskole. Er der øje med tilbage? Det bliver fedt det her. Du har ikke brugt det hele. Ligger lige. Ja, det er godt det der. Vent lige. Hvad fanden har du gang i?